Non, Rafinha! Madre mia! Quel classico! Avec là aussi Rafinha! Okay, vil ikke se os gå for vild. De vil se os, men giv op og giv helt op og spil vores tid. Guderne må vide, ærligt jeg ikke giver en skid for jer. Unge hacker prøver at brænde systemet ligesom højre. Der hvor folk kun kan drømme om en jetski. Derfor alle prøver at ramme ligesom Messi. Venlig, hvis du rammer herfra er du heldig. Men kan ikke tro på shit er tilfældig. Det må være min strøm af hjerteblod, der er uendelig. Venlig, fuck det, nu vi sultne, nu vi ængstlige. Vil ikke se os, have det skide godt ligesom Ben.